Nej, en tager det ikke. Det kalder jeg respekt, det der. Hvad er du laver, Tobias? Ja, det ved jeg faktisk ikke, tager det ikke. Det lugter sgu da ikke. Hvad er så for noget fisk? Det er da noget opreklameret fis, det der. Jamen nu skal I bare sige, fordi nu laver Tobias den helt god. Han tager en op, så æder han. Selvfølgelig gør han det. Den smager lige på. Hvad pral med det der skide surstrømning, så galt er der heller, det er bare noget fisk. Fuck, det er klamt, det der. Nej, det er der ikke smag igen. Det er ligesom sild. Hvad? Ja, det er pjat, det der. Ej, 1000 kroner skal jeg nok æde sådan en jant der. Det har jeg sagt. Hvor du skulle have med over talent, skulle du? Jo. Det lugter altså ikke. Hold, det er rigeligt. Kan du lige spise igen? Jeg fik 100 kroner for det, ikke? Hvad har du sagt det? Kom nu ned, mand, så længe vi filmer. Ikke det hele. Så tager en bil, så er fint. Bare tydeligt på. Det er klart. Nå, de virker alligevel. Så er du det.